Og det er Thomas Hessler, der... En sommeraften for snart længe siden. ...mod Carl Hans Riedel, men så kommer John Faxe Jensen til at få fat på bolden. Faxe bliver dog presset fortsat af Riedel, men får glimrende afleveret frem til Brian Laudrup, som spiller kort til Kim Christoff. Det videre til Henrik Larsen. Nej, så er der kort, ikke? Lad ham bare prøve at skyde igen. Et godt skud her fra Faxe, som volder på det for problemer. Og han må snuppe bolden i to omdæringer, og bolden har ordentligt været ud over baglinjen. Og så får vi endnu et hjørne. Vandet var lige gået, da Tyskland prøvede at filme sig frem til straffespark i EM-finalen 92. Så mine forældre måtte på hospitalet. Nej! Det er nu! Vi er nødt til at køre nu! Hjælp mig! Vi har ham igen bolden. Og så siger jeg, Andreas. Han er klar, men folk er rigtig. Og bolden er rigtig. Lidt fanden, og så får han til. Hvor får man fælles mig i? Jeg er lige ude hen og Claus Christiansen, siger dommeren ikke. Til Kim Vilfort, til Faxe, til Claus Christiansen og på højre siden til Van Poulsen. Så er der noget at løbe på, Van Poulsen. Han kan måske løbe fra Jon Kohler, spiller ind til Brian Larm i det strafferfeltet. Og taklet bolden til sig, til Tom Pinniksen i venstre side til Kim Christoff, der videre op af... Den 26. juni 1992. Klokken 21.50 kom jeg til verden, og Kim Vilfort bragte Danmark på 2-0. Kim Vilfort fri strafferfeltet, skyder for Danmark! Danmark er foran 2-0! Kim Vilfort! Det er det smukkeste, det skønneste øjeblik for et dansk fodboldlandshold nogensinde. Hvor er vi stolte, hvor har det været spændende, hvor har det været flot. Harald, hvad blev det så? Vi vandt 2-0, far. Vi vandt 2-0. Vi vandt 2-0. Hej, smule. Tror du selv? Hej, Julie. Den handler om mig. Den handler om dig. Den handler om Julie. Julie? Julie, er du vågen? Jeg smutter på arbejde nu. Nu er jeg 12 år og bor alene med min mor. Klaphatten har jeg fået af min far. Og det er meget lang tid siden, jeg sidst har set ham. Jeg har sukkersyge, og derfor er det vigtigt, at jeg får mit insulinfix kl. 7.30 og kl. 17.30. Og så de farverige personer, der beriger mig med deres fantastiske selskab hver dag.
Heldigvis har jeg også nogle bekendtskaber, der er forholdsvis normale. Hvem var din og hvad din dag? Vi var der for BBA! Hey, hey, hey! Tak for i dag, Pia. Vi ses, coach. Mand, hvis han ikke snart begynder at røre på, så begynder jeg fandme at æde min mors lykkepiller. Det her, det er min bedste veninde, Trine. Ej! Åh, oh, det kan slet ikke stå. Jeg har kendt Trine altid. Hun er sådan en, drengene vender sig efter på gaden. Du har glemt at lyne din bukser. Og jeg er sådan en, folk ikke engang kan huske. Hvad var det, du sagde, du hed? Jeg skal have den her. Den skal du da ikke betale for. Den må du gerne få. Tak. Det var så lidt. Trine får altid særbehandling. Jeg bestilte en Paris-tog til at få en halv time siden. Tror du ikke, den er ved at være klar nu? Jo. Den er her. Værsgo. Velbekomme. Det kan man ikke sige, at jeg får. Jeg kan brænde. Og det er aldrig mig, der bliver brændt af. Hun er min bedste veninde, og jeg holder meget af hende. Og lige om lidt spørger hun mig igen, om jeg vil med i centret. Kom nu, så. Please. Ja, kom så. Dorte Federsen. Kom nu. En gang til, så aldrig mere. Hej. Hej. Hvad kan jeg gøre for dig? Jeg skulle hente nogle bukser, der er lagt til side. Hvad navn ligger de i? Dorte Federsen. Dorte Federsen? Mm. Lige et øjeblik. Jeg har ikke noget, der ligger i det navn. Hvad er det for nogle bukser, siger du? Det var bare nogle, jeg skulle ind for min søster. Men så må hun bare lige komme og hente dem selv. Hej. Ej, jeg fik bare de for vildeste trøjer. Hun så det. Hvad? Ej, det er nok. Er du sikker? Fuck. Godt få det rimelig dårligt. Kom. Fuck. Hvad skete der? Er du okay? Nej, jeg skal have noget sukker. Juice er her. Undskyld, fru, men elevatoren er desværre spærret. Hvorfor det? Jamen, vi har sikkert, det kommer ind, mand. Kom nu. Ja, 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 k
gode piger her. Ja, men kommer der her to piger fast i elevatoren, ikke? Eller? Jeg skal en ambulance. Det er min veninde, der er faldet her. Bedre balance end brasilianeren der, Martin Jørgensen. Tilkæmper sig frispark. Så går det løs. Første gang det her skete for mig, var jeg 6 år gammel. Og jeg sad og så landskampen med min far. Det er vanskeligt, men det kan være, der opstår noget tilfældigt her til Brian Laudrup. Yes! Yes! Det føles som om, man falder ned i et stort hul. Og bare falder og falder. Brian Laudrup! Brian, du kan det! Afgangse. Efterfølgende effektivitet i afslutningen. Og så er vi der igen. Det er Brasilien. Det er kvartfinale. Det kan godt være farligt, hvis der ikke i tid bliver hørt noget ved det. Ens krop bliver sværere og sværere, og man forsvinder længere og længere væk. Elisabeth! Elisabeth! Og inden kampen var slut, havde de konstateret, at jeg havde fået sukkersyge. Ja, virkelig nu. I den fase af kampen. Og afgørelsen kan falde. Og gør det måske! Det var på alle måder en elendig dag. Danmark tabte VM-kvartfinalen 3-2 i 1998. Og jeg skulle have insulin resten af livet. Og Michael og Brian Laudrup, Danmarks bedste fodboldspillere nogensinde, spillede deres sidste landskamp. Hun er sukkersyg. Hvad hedder hun? Julie. Julie. Gammel er hun. 12 år. Ja. Julia? Har du gang i? Er du sindssyg? Min far ligger kræftet med sig. Jeg sad også engang fast. Det var i ballongyngerne i Tivoli sammen med en veninde. Og så Harald og min venindes kæreste, de gik i grøften og drak øl og snaps og spiste vin og snitsel. Jeg har taget den her gave med til dig. Julie, lille skat. Mor, jeg ved godt, jeg skal overholde mine tider. Trine, kunne du ikke hjælpe Julie også med at huske de tider der? Skal I se, Julies blodsukker er stadigvæk lidt for lavt, så jeg tror, vi skal lade hende hvile lidt. Ja. Kort tid efter VM-kvartfinalen fik min far tilbudt et job, hvor han skulle rejse rundt i verden og bygge fodboldstadions. Min mor ville ikke med. En måned senere tog min far til Asien. Han kom aldrig tilbage. Jeg smutter på arbejde nu.
historie. Hej. Hej, hej. Gider du ikke lige flytte dig? Jeg så Jeps nede på kontoret sammen med hende, Nydo. Der er altså dem gode kasser der. Det ved I jo også alt om. I er jo rene ekspert brystpanel. Nå, men så siger det rene ekspert brystpanel, at du i hvert fald ikke kan følge med. Du kan bare prøve at score hende, ligesom da du prøvede at score Josefine. Det her, det er så Lulu Henriksen. Det er altså Henrikes. Okay. Så siger vi det. Du kan sætte dig ned ved siden af Mads. Ja, tiden nærmer sig jo. Vi skal på lejrskole om knap 14 dage, så I skal lige have nogle praktiske detaljer. Ja. Kan man få et enkeltværelse meget bad? Nej, det kan man ikke. I skal sove på firemandsværelser, og jeg har fordelt jer. Jeg har prøvet at tage hensyn til de forskellige ønsker, og listen er ikke til diskussion. Skal vi ikke til hjem til dig? Hej. Du må det nu. Hej. Nå, men det er helt vildt hyggeligt, vi skal bo på samme værelse. Josefine, hun virker også rigtig sød. Hvor min cykel er? Ej, fuck, hvor er de latterlige. Var det ikke dig, det her, I selv? Jo. Du må altså virkelig undskylde, hvis der skete jo ikke noget. Men jeg skal til dans, så... Hej så. Hej. Kom, vi tager til dig. Jamen, vi skal jo spille kamp klokken 4. Slap nu af med den fodboldkamp. Ja! Ej, Julie, helt ærligt. Yes, man. Jeg vil ikke skubbe mit mål, man. For helvede, Trine. Ej, Julie, helt ærligt. Julie, det gør ikke. Gjorde det ikke ondt? Ja. Du kan sgu ikke blive sur over for en pude i hovedet. Det gør pisse ondt. Det er os to. Kan du huske det? Lad nu være. Kan du lige vil? Ej, stop nu. Har du egentlig nogensinde kysset en dreng? Jeg skal prøve at se her. Er det? Okay. Først flytter du dine læber. Så tager du hans hånd. Op til din kind. Så lukker du øjnene. Luk øjnene. Og så lader du stille og roligt din tunge glide mellem hans læber. Efterhånden så tror jeg, at Trine kun har drenge på hjernen. Ham nu! Trine og jeg har spillet på hold sammen, siden vi var 8. Kom nu, kæmpe! Trines far kommer altid og ser vores kampe. Min far har ikke set mig spille i flere år. Skid. Hvad så, hvis jeg ikke gider?
Trine. Du skal ikke død. Trine. Han er klar. Kom igen, Pia. Trine. Hvorfor giver du så lidt op? Det gør jeg heller ikke. Du er jo fuldstændig blottet for viljeskat. Hej, Trine. Hej. Hvad var det? Det er bare en, der hedder Eddie. Det er bare fordi, det virker lidt som om, at du tænker på noget helt andet end kampen, ikke? Oh, for drop nu det ævl. Du med, Julie? Nå, hvor er det sødt for dig. Det er lige før, man har lyst til at have ondt af dig. Det er bare fodbold. Ej, se, jeg har fået en sms fra Eddie. Han spørger, om jeg er med i Tivoli på fredag. Det giver din far dig aldrig lov til. Nej, men vi gør det bare alligevel. Og du skal med? Nej, det skal jeg ikke. Hvad laver du? Du får aldrig lov. Vi gør det da bare alligevel. Prøv nu at høre. Vi siger bare til din mor, at du sover hos mig, og så siger vi, at jeg sover hos dig. Nej, vi gør ikke. Kom nu, søde. Du trænger også til at blive forelsket, ikke? Jeg skal fandme ikke være forelsket endnu. Og det er han så, ham som jeg bare ikke kan udstå. Han er en popdreng og bare en lille bitte smule for glad for sig selv. Han er sukkersød, en rigtig lille morsdreng. Går og spiller smart, men er sikkert bare sart. Og jeg fatter ikke hvorfor alle pigerne falder for ham. Hvis vi alle følger Mikkels gode eksempel og med stræb som ihærdighed forfølger vores mål og ambitioner, ja! Så vil vores elskede boldklub den vinde fordoms storhed! Jeg er byens kongsbar. Jeg kommer altid først fra start. Han er en popdreng, bare en lille bitte smule for glad for sig selv. Han er sukkersød, en rigtig lille morsdreng. Jeg har en pige på hver hånd. Dine øjne er dybe som en ønske. Jeg får kvalme. Hvad? Nu? Jamen. Hej, Mikkel. Hej, Julie. Det er derfor, du har altså ikke nogen pokal for. Lad dog være. Vi ses. Kan du egentlig godt lide Mikkel? Hvorfor siger du det? Det ser bare sådan ud. Nå. Julie! Er det din mor? Kom lige ind i bilen! Jeg ved ikke, hvad hun laver her. Sæt dig lige ind. Hvad med min cykel? Sæt dig nu ind, Julie. Hej, hej. Hvad sker der? Det er ikke noget. De skal bare undersøge mig lidt. Hvad
skal nok lige tage det lidt med ro, ikke, Faf? Du skal ikke bekymre dig. Det skal nok gå. Om et par dage, så er jeg på benene igen. Hej, smukke. Nej, Julie. Julie! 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 Næste afsnit. Jamen, hvad var det, jeg skal sige til jer? Nu tager du fandme lidt sammen. Ej, men de har så været i Tivoli med en, der hedder Eddie. Eddie? Julie. Altså, hvis der er nogen, der gjorde det der mod mig, som Julie har gjort mod dig, ja. Så vil jeg eddermame til mig. Så hvad sker der, hvor bliver du af? Kom sammen nu. Men hvornår skal vi så ses? Hvad med mor? Har det? Nej. Hvor har du fået det fra? Det er fra en gang, jeg var lille. Vi ses.